Der bliver lavet store sko i små omgivelser i det her idylliske hus. Kvinderne i familien lever nemlig på stor fod, og det kickstartede ideen til en skofabrik. 43, 44 og 45. De laver damesko i store størrelser. Den mindste er størrelse 39. For Eline Rebecca Rumhults familie har kvinderne store fødder. Rigtig mange af kvinderne, faktisk alle undtaget mig, har store fødder. Fra en 41 op til en 45. Og når jeg så fulgtes med de her skønne kvinder i min familie, så var det altid ekstremt svært for dem at finde rigtig smukke sko. En idé til en nicheproduktion blev født, og siden 2013 har Thomas Willemoes og Line Rebecca Rumhult produceret damesko under navnet Mia Man. Lige nu er jeg ved at lave vores logo. Når du kigger ned i skoen, så kan du se, at de er håndlavet i Danmark, og at de er håndlavet her hos os. Til at starte med fik de dem produceret i udlandet. Både Kina og Rumænien var de igennem. Men processen var for besværlig, og de var utilfredse med kvaliteten. De besluttede at lave skoene selv og lære et håndværk. Prøvet og testet og prøvet og testet. Taget kurser i udlandet. Så i dag laver de store sko i små omgivelser. I værkstedet i Hørsholm ved siden af Thomas Willemoes barndomshjem, hvor hanen følger med i arbejdet fra haven. De har været i gang i godt 2 år, og salget stiger. De 2 designere bruger mange timer på værkstedet. Typisk en arbejdsdag omkring 8-9 timer, vil jeg sige i snit. Det kan godt blive helt op til 12 timer. De laver begge lidt freelance-arbejde ved siden af, men fortsætter udviklingen, får skoene snart alt deres tid. Og vi skal til at have nogle ansatte og den slags, for at kunne følge med, hvis der bliver meget mere at lave. Og de er ikke bare kollegaer, de er også kærester. Og sko fylder meget i deres liv, både på arbejdet og derhjemme. Så laver vi en aftale om, at nu må man ikke snakke firma, og nu må man ikke snakke sko, og nu må man bare være kærester. Og det er godt, og det skal man gøre. Jeg har der nogle gange, sådan, når jeg vågner om morgenen, så har jeg en ny løsning. Så er det bare ud på værkstedet i min far for det lavet. Så det er sko hele tiden. Det med at lave egne sko giver bare mening for de 2 designere. Det var derfor, vi blev designer. Præcis. Det var for at lave sådan noget her.